så tror jeg, vi er her, Olli. For er her bare smukt. Vi må se, om vi kan finde Merlin. Sikkert vær, Olli. Vi må se, om vi kan finde Merlin. Hej, Merlin! Hej! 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 Hej, hej. Det var han. Må vi godt komme op og besøge dig? Jo, kom bare. Kom. Ja, kom, glad. Ja. Åh, hvor dejligt. Så kan vi komme væk fra det her regnvejr. Så skal vi bare lige op ad trapperne, og lige så tror jeg faktisk, at han er lige heroppe. Så er vi der snart. Jeg tror du, han har lavet nogle trillerier til i dag? Mm. Nej, prinsesse og Olli. Ej, velkommen, kom her, kom her. Ej, velkommen til. Nej, nu skal I se. Altså, jeg er lige gang med at bruge en elixir, der gør, man bliver heldig, hvis man drikker den. Ja, ja, indtil videre er det bare vand, men det bliver godt. Altså, vi kunne faktisk godt bruge lidt held, for vi leder efter Emmet. Han er blevet væk. Er Emmet blevet væk? Ja. Nej, har I let efter ham? Ja, vi har let efter ham over det hele. Har I kigget under skoen? Jeg har det, når ting bliver væk, kigger jeg under skoen. Altså, jeg tror ikke, Emmet han kan være under mine skoer. Olli, han har slet ikke sko på. Nå, nej, han er ret høj. Ja. Nå, men det kunne være, at den her elixir, den kunne hjælpe jer med at finde Emmet. Nej, det vil være helt perfekt, faktisk. Vil det være godt for jer? Okay, så. Men før man får lov til at drikke den, så skal I gætte. I skal gætte ingredienserne, ja, og lige I skal bruge hovedet. Og så skal I regne ud, hvad der skal i den. Okay. Tror I godt, vi kan gætte, hvad han har puttet i sin elixir? Det kan være, I vil hjælpe. Ja, men den første, I skal gætte. Og den er svær. Det, man bruger det, når man elsker nogen, så banker det rigtigt. De højt, højt, højt! Og så om julen! Om julen, der kan man klippe et jule! Hvad tror I, det kan være? Et julehjerte! Ej, helt perfekt! Ja! Ja, så vi skal nemlig. Den første, det er en vinker med hjerte. Nej, så en af den flasker. Den næste, den er svær! Den er meget, meget svær. Nu skal I høre godt efter. Den næste ingrediens, den falder sjældent langt fra stammen. Og sådan en sang om en mand, der kommer indenfor. Det er sådan, mand, kom indenfor. Mm. Og så om julen kan man få et æble. Og en lille skvis. Ja, ja, ja. Nej, ja, det var æblejuice, ganske korrekt. Den tredje, den er svær. Det er sådan nogle små grønne nogen. Ja, mindre end dig, og lige mindre end dig. Små grønne nogen, der hopper og siger væk. Så, og vi har dem i Legoland, hvor man kan prøve dem. Nå ja, for er det ikke noget med, at hvis man kysser dem, så bliver det til en prins? Så tror jeg altså, det er en frø. Det er nemlig en frø, og så, altså, de er ikke så store, så vi kan godt tage et par stykker. Se, nej, det virkede ikke. Oj, så skal vi se, om den kan svømme. Det kunne den ikke. Ja. Oj. Ja, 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 ja. Oj. Ja, ja. Nej, så har vi alle ingredienserne i, så nu kan I smage det, og så bliver I heldig. Men først skal vi lige ned, fordi som et tegn på jeres klogskæg, jeg har en gave til jer. Ja, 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 kom med. Ja, og den far vi haft, det var her. Wizard Hat Award. Nej, og fordi at I har været så gode og kloge, er med hjælpen fra jer, så får I nu en gave. Det er spændende. Hvad tror I, det kan være? Forbered jer! Wow! Tryllede du lige den frem? Ja, ja. Jo, det gjorde jeg da. Det var sejt. Det gjorde jeg da. Ja, ja. Og se, den ligner min.
til jer. Er den? Ja, ja. Wow. Vær så god. Tusind tak, Mølle. Jamen, skal I så ikke have noget af den der elixir? Jo, det vil vi gerne. Så er vi for held. Jo, men så kom med. Ja, ja. Jo, nej. Det var en flot halv. Hej, Donny. Mere slik. Jo, skal vi se, så får du. Du får den, og du får den. Jo. Skål, Olli. Ja. Nu blev man faktisk lidt helt træt, jeg synes jeg. Jo, nu bliver man lidt træt. Nå, det forstår jeg ikke. Nej, det var en fejl. Ja, men vi har også været meget i gang, Olli. Det kunne være, at vi skulle have en middagslur. Ja. I morgen i den magiske julerejse. Ja, du er væk med. Hvad er din dumme prinsesse? Du er væk. Jeg har dig.